Jeg har fået kanel i øjet. Prøv at lugte. Det dufter dejligt. Du skal aldrig lugte. Det fede det er, at du bliver optaget i fuld HD. Hvad er fuld HD? High definition. Sådan. Er der nogen, der har taget kniv med det? Nej. Er der nogen, der har en kniv, vi kan låne? Eller risengrød. Ja! To kanel, og så en gang smør på. Så en gang smør. Jeg tænker også bokshandsker med. Sådan der. Udbryder kongen dit. Det går sådan ellers. Hvorfor du ikke tog hans arme med ind? Det havde jeg troet, du gjorde. Ej, jeg synes, det var sjovt, hvis der sådan er Jamen, det er sådan i hårene der med gaffetape. Hvad tror jeg 500? Ja, vi står i fjerden. Han må ikke, når vi står her. Nå, hvis vi ikke går ovenpå igen. Skal du have en cigaret eller et eller andet, inden vi går? Fri, så kan den jo godt komme fri, jo. Jeg tror bare, du skal kravle over. Det der, det der, Ja, kravle over. Ja. Prøv bare at løfte den. Det tror jeg godt, du kan. Prøv at løfte den. Nå ja, stikke væk med pælen. Det går jo genialt. Sådan her med en pæl på maven. Der er sådan lidt Jesus over det. Så lidt Skal jeg hænge ham op på pælen? Det fandt jeg satan. Det er så faldt bagover der. Det er derfor, jeg... Ej, må jeg ikke lige filme det, du har i håret der? Det ser edderbanks med vildt ud. Kæft, mand. Det er bedre end dagsvaks, det der. Bare hold dig væk fra mig. Du ved godt, at jeg skal op i lejligheden nu. Jeg tænker, du lige går i bad her. Jeg har aldrig... Jeg tænker. Det synes jeg, du skal prøve. Det er nu, man skal gøre det. Kan du ikke lige smile en gang? 500, det er her. Prøv at lægge Sådan.